Verdens førende producenter og udviklere af butiksbelysning, Lival, og On The Spot AS, Danmarks førende belysningsfirma inden for professionel butiksbelysning, er et stærkt team. Vi er meget nøjde med den danske udviklingen. Vi har satset på et företag som heter On The Spot, og de har udviklet meget positivt og fylder just de kriterierne vi har for den återförsäljare. Jeg er fascineret af den måde, Lival angriber markedet på. På den ensrettighed, den fokusering, Lival står for. Det betyder jo, at vi kan gå ud og bryste os af at være repræsentant for verdens største producent, verdens bedste producent af professionel butiksbelysning, som igen hjælper os til at indtage den markedsledende position på det marked, vi arbejder på. Lival har hovedkontor med produktion, udvikling og forskning uden for den finske hovedstad Helsingfors. Vi producerer vel som bedst ungefær 1 millioner armaturer per år. Företaget er grundet 1945. Det er en lång historia. Det har då börjat med handverk av armaturer i trä, sömning av skärmar i textil för hemmabruk. Och i dagens läge består Lival-gruppen av Lival som tillverkar belysningsarmaturer för butiksbelysning och Nordic Aluminium som tillverkar aluminiumprofiler. Och en koncern som då omsluter 200 miljoner euro har ungefär 300 anställda. Der er næsten ingen mennesker i produktionen. Alt er automatiseret, alt er styret af robotter. Alt kører uden mennesker i princippet rører ved det, lige på nær selvfølgelig deres kvalitetskontrol og deres testningsspots. Og igen en bekræftelse af, at de her spøgelseslignende faciliteter faktisk producerer så store antal, så store mængder af armaturer, gør jo historien endnu bedre og produktet endnu skarpere og endnu mere konkurrencedygtigt. Det er jo en del af udviklingen og globaliseringen, at man gør det, som man er bedst på her i Sibor. Utvecklar vi produkter, vi producerar fortfarande komponenterna, metallbearbetning, plastbearbetning, målning och allt som hör till armaturframställande förutom själva slutmonteringen. Det finske verdensfirma har fået tildelt alle tænkelige certifikater inden for bland andet arbejdsmiljø, socialt ansvar, godkendelse af produkter med videre. Samtlige armaturtyper og modeller er testet og godkendt af en uafhængig prøveanstalt. Det betyder, at sikkerheden omkring driften af armaturerne og de enkelte spots er i top. Og så garanterer Lival en 100% lokal test, som viser, at de enkelte lamper rent faktisk kan lyse, inden de forlader fabrikken. Når vi arbejder med en global aktør og en global markedsleder som Lival, så ved vi jo, at der er styr på forretningen. Vi ved, at de her certificeringer er i orden, og det giver os et forspring i forhold til andre aktører på det samme marked. Lival's strategi er at fastholde og videreudvikle rollen som verdens førende inden for butiksbelysning. Seneste tiden bliver vi mere og mere efterfrågat at du optimerer dine produkter. Det stiller højere krav på ljuskällan og sen reflektoren som då reflekterer ljuset fremåt og egentlig erbjuder kunden den ljussättning han ønsker. Og der har vi satt in en hel massa resurser for at då i dagens läge erbjuda produkter som kan påstås vara ljustekniskt de bästa som finns. Det är en så kallad elite-optimering där du beaktar ljuskällans radiation, det vill säga hur den strålar och hur den reflekteras. Och så optimerar du geometrin i en reflektor som du använder dig av bästa aluminium, den högsta glansen eller renheten, så att du kan maximalt pressa ljuset framåt mot produkten. Klart, at vi drager nytte af hele den kompetence og hele den fokusering på udvikling, som Lival de gør inden for den teknologi, som er bedst på nuværende tidspunkt. Og den kompetence har vi glæde af i Danmark, og den kompetence får vores kunder glæde af. Vi har jo gennem tiden oplevet, at de tiltag, vi sætter i søen, først bliver forsøgt efterlignet eller indhentet et halvt til et helt år efter af vores konkurrenter. Men så er vi jo igen et halvt til et helt år fremme med nye initiativer og nye differentierede løsninger til markedet. Det er jo blandt andet den gevinst, vi har af at være partner med verdens største producent af professionel butiksbelysning.